Hej, jeg hedder Dennis. Jeg arbejder hos Zalandia i værkstedet. Jeg skal vise jer, hvordan man skifter stik. Mange de tror, det er besværligt, men det er det faktisk ikke. Det her det er 7-pol-stik, fordi de har 7 poler. Det er som regel dem, der på de ældre trailer har det. Som regel alle nye trailer nu, de kører med 13-pol-stik. Så nu vil jeg vise jer, hvordan vi skiller sådan et ad. Det, der er forskellen fra en 7-pol-stik og en 13-pol-stik, det er, at på 7-pol-stik, der har man ikke baklys, så der har man kun brug for 7. I forhold til 13-pol, der har du brug for 8. Hver ledning har en farve, og den farve har et nummer. Så du kan bruge et 7-pols-diagram til ligesom at skifte stikket med. Det er super nemt. Bare gå efter nummerne herpå og sætte den farve i, der skal i. Inden du sætter det helt nye stik på, der skal du selvfølgelig huske at få de rigtige ting på en rigtig rækkefølge. Altid det her bagefter, for ellers skal du til at skifte hele stikket en gang mere. Jeg håber, du kan bruge det her råd til noget. Har du nogle problemer med noget af det, så kontakt os, så kan vi hjælpe dig.